Velkommen til Ellevilde Boutique Hotel, et sted, hvor unik charme og nærvær mødes og skaber uforglemmelige oplevelser. Træd ind i vores stilfuldt indrettede værelser, nyrenoveret med fokus på komfort og æstetik. Hos os er der plads til ro og inspiration, uanset om du er på romantisk getaway, arbejdsophold eller en familietur. Planlægger du et mindeværdigt selskab, en inspirerende workshop eller en konference? Vores særlige rammer skaber den perfekte atmosfære, uanset om det er festligt, fagligt eller noget midt imellem. Start dagen med en lækker økologisk morgenmad, tilberedt med kærlighed og lokale råvarer, som giver dig energi til dagen. Vi ligger i hjertet af naturskønne Møn. Her kan du lade dig inspirere af omgivelserne og nyde de mange muligheder. Oplev ren velvære hos os i Møns største sauna. For den ultimative oplevelse tilbyder vi saunagus, der skaber en sanselig rejse for krop og sind. Vi har gratis parkering, nem online booking og sørger for, at det hele føles ubesværet og personligt fra start til slut. Drømmer du om et ellevildt ophold? Besøg vores hjemmeside i dag og book din næste oplevelse. Vi glæder os til at byde dig velkommen.